I må tage mig som jeg er. Lidt for kvejet og for mig. Jeg får sagt en masse mere end jeg vil. For jeg glemmer tit at koble hjernen til. Så I må tage mig som jeg er. Lidt umulig og udulig. Men I må bide i de sure rønnebær. Og bare tage mig som jeg er. Grete, revyperlerne 2009, det var jo altså det der både 80-års show og 50-års jubilæumsshow. Ja. Og så sagde du på en måde farvel til de der lange sceneshows og tak for den gang. Ja. Men du sagde jo ikke farvel, for du optræder jo på livet løs. Ja, det gør jeg. Og det vil jeg blive ved med til at drætte om, altså, ja. Fordi det er mit liv, altså. Det er det, du gør, simpelthen. Ja, det er mit job, og jeg kan lide det endnu. Jamen, det en og jeg synger rent endnu, og så længe jeg synger rent, ja. Synes jeg godt, jeg kan gå ud og synge.